Okay, her min aftensmad. Jeg har en telefon med over. Det er grøntsager og små cherrytomater og pølse, som har fået hollandaisesauce. Først tog jeg grøntsager på i en tallerken, og så tog jeg pølserne og skar ud i frossen tilstand. Og så varmede jeg pølserne og grøntsagerne op i mikrobølgeovnen i cirka 9 minutter. Så kom hollandaisesauce i, som jeg havde taget ud fryseren, og så lige varmet i mikrobølgeovnen. Og så hældte sovsen over, så fik det lige 2 minutter ekstra, og det blev det her, mand. Så jeg har været til træning i dag, så jeg skal have noget godt at spise. Jeg tror, jeg har spist 5 gange siden jeg kom ud fra træning her til middag. Så jeg gik også virkelig godt til den, men sådan til min aftensmad, mand.